Ja, så velkommen til til Effektiv Jul med New Public Management is New Black. Det er godt at se jer måske sådan. Det er dagen efter julefrokosten. Tømmermænd, hvad kan man? Man gider faktisk ikke rigtig noget. Jeg synes, jeg har sådan lige lidt ondt i hovedet sådan lige her. Ja, altså man kan sige, hvis man skal have tømmermænd, så kan man lige så godt tage dem alle sammen på en gang. Ligesom praktikant. Dem skal man huske at rydde op efter. Ja, han har også været i din seng.